Hej. Grundprincipperne for installation af indbygningscisterne er de samme, men i denne video vil vi tage udgangspunkt i en gabarit Duofix Omega 82 cm indbygningscisterne til halvvæg sammen med pneumatiske trykknapper. Disse knapper kan sættes hvor det ønskes på grund af de medfølgende slanger, der sender trykket hen til cisternen. Start med at sætte rørholderen på den tværgående stang i bunden. Sæt så de 2 justeringsbolte ind i hvert sit hjørne af cisternen. Herefter sættes de justerbare afstandsstykker på boltene. Sørg for, at de er åbne, inden du sætter dem på, og så lås dem ind over bolten. Sæt rørbøjningen ind over holderen og spænd bøjlen fast rundt om røret. Du har mulighed for at justere højden af cisternen ved at skrue de 2 bolte løs og herefter justere fødderne. Hvis du vil have en anden sædehøjde end forudindstilling, kan du justere den på den her måde. Som udgangspunkt vil sædehøjden være 42 cm. Nu kan du løfte cisternen hen, hvor den skal stå. Den sorte rørbøjning sættes i afløbsrøret i gulvet. Tjek, at cisternen er i vatter. Marker så på væg og gulv, hvor den skal skrues fast. Og skru så boltene i. Sæt herefter de 2 sorte spændeskiver på hver bolt. Sørg for, at cisternen er i vatter, og brug eventuelt justeringsboltene til at finjustere. Nu skal der føres et peksrør fra din vandforsyning ind i cisternen. Før peksrøret ind i denne stus, og det hele sættes sammen med T-stykket. Husk at holde kontra, når du spænder efter. Saml T-stykket med vandforsyning inde i cisternen. Nu skal der gøres klar til at sætte træskelet og vægge op rundt om cisternen. Her er det vigtigt, at du sætter boltene ind i den rigtige afstand på cisternen. Se den under din købte toiletskåls beskrivelse på vores hjemmeside. Når trykknapper skal installeres, skal du starte med at bore huller i væggen. Tag så modulet ud af cisternen. Den yderste del af modulet skal tages ud, når man bruger pneumatiske knapper. Det gøres ved at fjerne den øverste blå bøjle og træk så den øverste del ud over de 2 modhager. Det medfølgende pneumatiske modul sættes ind over. Sørg for, at det bliver klikket på. De 2 slanger sættes på modulet. Den grønne sættes på stort skyld. Og den hvide på lille skyld. Hvis du puster ind i slangerne, vil du se, hvordan modulet bevæger sig op og ned. Sæt det så tilbage i cisternen. Nu skal den anden ende af de 2 slanger monteres på bagsiden af knapperne. Skru den runde kappe af trykknappen, før den igennem væggen og spænd afslutningskappen på igen. Dette gøres på begge knapper. Nu skal vi have monteret toiletskålen, og det gøres ved at måle længden på de 2 udgange bag på skålen. De 2 rør fra cisternen skæres til, så de passer i længden fra væggen til skålens udgange. Når de er skåret til, skal du måle, hvor langt boltestængerne skal stikke ud fra væggen. Der skal være 3 cm fri til at skrue møtrikken på.
Drej så på boltene for at justere længden. Sæt skålen ind over stængerne og sørg for, at de 2 plastrør kommer ind i skålens udgange. Sæt de hvide holdere ind over stængerne og sørg for, at rundingen er øverst. Det er den, skålen skal hvile på. Skru møtrikken på og spænd den fast med svensknøgle, når du har sikret dig, at skålen er i vatter. Nu er cisterne, betjeningsplade og skålen færdigmonteret, og nu skal der bare monteres et sæde, så er toilettet klar til brug. Se flere gør det selv videoer på BilligVVS.dk.